Min historie er, at jeg har haft et rigtig fantastisk liv. Selvom jeg har en gigtsygdom, og selvom jeg har haft den, siden jeg var ganske lille. Har klaret mig godt igennem livet. Og taget uddannelse osv. Men det har jeg også kun gøre på baggrund af at have hjælp. Så sker der det, at ordningen skal revurderes igen i 16. Og så går det helt galt. Der vurderer man, at jeg pludselig skal have meget mindre hjælp. Det betyder, at min ellers aktive arbejdsliv, mit aktive udadrettet arbejdsliv, jeg har været undervist rundt omkring i hele Danmark og andre steder, det bliver pludselig koncentreret om kun at kunne være inden for en lille kort radius, fordi jeg simpelthen må klumpe den hjælp, jeg har i nogle dage. Og så at familien tager over i de resterende timer, fordi jeg kan ikke klare mig som aktiv på arbejdsmarkedet eller med alle de andre ting, jeg også laver med så lidt hjælp, som jeg fik på det tidspunkt. Der sker så det, at jeg fra marts i år får min stort set de fleste af mine hjælpetimer tilbage. Men der ligger stadigvæk et lille men i forhold til natten. Og der får jeg at vide, at det skal være et spørgsmål mellem kommunen og regionen, og det skal de finde ud af, at det skal jeg ikke bekymre mig om. Det kommer jeg så til at bekymre mig om, fordi den 8. juli får jeg en besked om, at de vil ikke betale for nat, og at jeg fra nu af skal have hjemmesygepleje om natten. Og det kan ikke fungere med, fordi jeg kan ikke ligge flere gange i løbet af natten og vente på at skulle have hjælp, hvis jeg skal op og fungere næste dag, i forhold til også at kunne prøve at bibevare mit erhvervsliv. Det har kostet rigtig meget på min fysik og på min psyke. Jeg har været rigtig, rigtig nedtrykt. Jeg har været haft rigtig svært ved at fungere, fordi jeg simpelthen ikke har kunne gøre det, jeg plejer. Jeg kan jo ikke gøre det. Altså, jeg har brug for de arme og ben, som mine hjælpere altid har været. Så det har været rigtig hårdt for mig at se, fra at være helt selvstændig, at skulle have min familie ind igen, til at være med til at hjælpe, for at min hverdag kunne fungere. Det har været voldsomt hårdt for mig. Det er voldsomt hårdt for min familie, og det har kostet rigtig meget på vores ressourcer.